Ja, nu tænker jeg, skal vi køre en tur så imens, så vi kan vise? Ja, det der. Det synes jeg er meget god idé. Okay. At du bare tager forsiden, hvis du lyster det. Kører fremad stadig. Hvad mener du? Fremad baglæns? Åh, der er jo en hjort, der man ikke må gøre. Ja, det med kroner, gevier, det der vil sige. Det må man ikke gøre. Det er meget vigtigt. Så skal vi starte med første zone. Ja, det kan vi godt. På den i hunden. Ah, den er lige heroppe, jo. Hvorfor jeg skal bruge det der jagttegn der? Hvordan kan det egentlig være, du vil hjælpe? Jamen, jeg har jaget mig tilbage i min gamle by i Texas. Så det ligger meget naturligt til mig. Så det er hyggeligt. Nå, hvis du har været på jagt før, så ved du vel lidt om det. Jamen, jeg ved jo næsten det hele. Nå? Så du ved, hvad dyr vi må skyde her? En hjort. Ja, det var faktisk rigtigt. Ja. Og man skyder kanin. Der er to arter, hjorter. Ja. Okay. Det er også rigtigt. Ja, vi har to arter hjorter. Hjorter? Okay, du. Ja, hjorter, du ved. Dem, der lige løber over vejen og bliver næsten kørt ned lige før. Ja. Yeah. De kan lyde lidt tæt om. Han er god til det med hjorter. Ja, der er jo den lys hjort. Der er der kun hunderne, vi må skyde. Og så er der det, der hedder en honninghjort. Den må man overhovedet ikke skyde. Den er jo så lige en del mørkere. En mørk hjort? Ja, det er altså brun, mørk i brun. Måske vise dig en, så vi finder en. Sådan altid sådan. Ja, jeg tænker, at vi kan vise, at man kan sælge sine skind der. Ja, det er så meget god idé. Ses, vi har også pumaer og vildsvin her i byen. Ja, i Sandy har vi. Det er så ned en opgave at sidde og være fucking jagtbetjente på en fucking RP-server. Jeg må kun skyde dem i selvforsvar. Jeg må skyde hvad? Ja, pumaer i selvforsvar. Jo, jamen, der var en puma, der har overfældet mig tidligere. Nå? Ja. Og så kun skyde, hvis den bliver aggressiv og løber mod. Jamen, de løber alle sammen mod en. De er meget aggressive. Ja, de er så... Hvis du nu er sådan... Altså, den der mand, der stod derinde, og så du var ude for bilen, ja, så var det tag som selvforsvar. Men hvis nu den store over ved hegnet, den skal først sige, at lyder dumt. Den der wow lyder, og så løber efter dig. Hvor må du ikke skyde den? Altså, den sniser op på mig. Ja, hvordan? Du har lyttelapperne ude. Er det her, man sælger det, eller hvad? Ja, de her, man sælger. Det var den her fine gut her. Okay. Hvordan kender vi ham hovedet? Ja, jeg ved faktisk ikke, hvad han hedder. Han siger ikke så meget. Men den her, han sælger, tager kun imod skind, hvis der er, at man har et jagttegn. Nej, man kan også sælge ud. Jeg havde faktisk en med ude forbi for at prøve, og han sagde, at han ville ikke tage imod det. Ja, med jagttegn, ja. Men man behøver ikke at gå på jagt. Men ja, vi kører videre til zone først, som vi lige møder her. Så de bjerg til venstre og højre, det må man gerne skyde op på. Men man må ikke stå oppe på bjerget og skyde ned mod vejen. Okay. Fordi hvad nu hvis, at du rammer en person, der står nede i siden af vejen? Så dræber ham. Det går jo ikke. Det er jo ikke målet med at dræbe mennesker. Nej, selvfølgelig ikke. Og her må man jæge, og så... Jeg kan høre politiet. Og ja, de kører lige hernede. Der er ikke engang et skudhåb. Der er en helikopter. Helikopter? Gud ja. Helikopter? 2 politibiler. 3. What? Hold da op. Eller de ræs. Skal vi finde ud af, hvad der foregår? Ej, vi måtte ikke blande os i sådan noget, desværre. Der man ikke må skyde. Hvor er jorden? Jeg får lige et opkald. Det er jorden. Halløj, Max. Hallo? Ted? Ja, det er mig. Og skal vi have et rush kokain? Jamen jeg sidder godt nok lige og, i bil med 2 politibetjente, der er i gang med at vise mig, eller jagttegnsbetjente. Jeg har legnet 6 baner op, direkte klar til at ryge direkte op i næsen, op i hjernen, Ted. Ja, Max, hold den... Der er lige en imens. Hold den varm. Hvad siger du, Ted? Hold den varme til mig. Jeg kommer hjem og spiser senere, okay? Nå, jeg holder frikadellerne varme, Sønneke. Yes, det er godt. Vi ses. Hej. Og det var bare lige min kone. Ja, din kone hedder simpelthen Max. Ja. Jeg kan sige alt nu om det, Lille. Helt ærligt. Ja, nå. Det, du ser foran dig nu, det er jo så en honninghjort. Den må man ikke skyde. Okay. Så der er en, der lyser den. Den rettinger op, men den har vist nok gevir. Ja, de havde den. Den dernede må man gerne skyde, hvis den ikke har gevir på. Den dernede. Gevir, okay. Den gevir må man ikke skyde med. Ikke skyde hjort med gevir, okay. Og hvis de er mørkebrune. Modtaget. Så må du gerne skyde coyoter i det område. Og dem er der mange af. Ja, det skyder det bare. De er sådan lidt træls nogle gange. Det sidder for eksempel en derovre. Kan du finde ud af at skyde? Jo, jeg har skudt vældig meget. De er jo... Du har skudt bilen, kan jeg se. Det er godt nok. Hjem til Max, hvad det ondt. Jeg skriver lige at møde os i Paralido ved jagtsteder. Jeg starter på jagttegn. Kan du skrive det, så skal jeg nok lige tage det der med at... Hvad satan? Med skydning, hvis du skriver til at svinde over middel. Okay, derovre. Ej. Flyt dig. Hvis jeg nu tager de med ydertræning der, så kan du skrive til Svend Omid, og vi skal møde ham. Bare, han skal bare komme herop. Fyld med mig. Den er ud af lommen en gang. Sådan, så vi ikke bliver i dag. Der er noget på jorden her. Lige her. De vil foran den fyder. Der er en jagtriffel, og så... Hvor? 5 stol for Jakob. Sådan, det er lige her. Jeg kan ikke se. Så skal du pege hen mod bunkeren, der ligger derhenne, så du ikke... så skal du lige over den. Du skal lade den, ikke? Så skal du skyde de 2 skilte, der står deroppe. Ja. Kom dem, så du er god. Lille giver bedst. Hvor mange har lyst til at skyde? Hvor mange skyder du der? Skyd 2 skilte! Ja, det er fint så. Du kan bare ligge den igen, ikke? Så skal jeg lige op og tjekke, hvor du har ramt hende. Så bliver jeg lige her, ikke? Eller vil du mere? Jeg går bare med. Så du bestod den i hvert fald. Nice! Jeg siger bare, han er god til at skyde. Gud ja. Jeg siger de om... Jeg gør en puma! Og en big tico lige bag dig! Passer på! Hjælp! Her er der. Jeg har du. Kan du godt? Væk! Hjælp! Hvad? Din kollega kommer til skadet! Ja, det er klart. Så trækker vi hende ind. Nå, men jeg har også et kat. Jeg ringer lige. Hvad med min jagttegn? Jamen det åbner jeg lige om 2 sekunder. Bestod jeg? Jo. Vældig flot. 10 ud af 10. Der var sgu lidt uholdigt der med kattemissen. Jeg kunne ikke lige sagt den 20 sekunder før. Det var det, jeg sagt. Jeg sagde, der er stor big tiger lige bag dig. Ja, 10 sekunder før, ikke 2 sekunder. Panser mig det over. Er det okay, frøken? Ja, jeg har haft de bider. Ah, det kunne jeg godt forestille mig. Hvor umiddelbart er de... Invaded. En gang til. Invaded. Jeg lægger lige noget... jeg kommer lige til at rense dit sår, og så lægger jeg lige noget forbinding til EMS og jeg ikke også? Ja. Har du begået nogle felonies, Ted? Nej. Nej, det var godt. Så skal jeg bare bruge et telefonnummer. 373-4882. Så er det sendt afsted, så skal du bare forbi en dommer. Hvor er den dommer henne? Det er nede i Los Santos. Okay. Nå, Møller, jeg skal lige snakke med dig privat. Ja, det er Mark. Ja, det er Ted. Hej, Ted. Kunne det være så, at du kunne hente mig og give mig et lille lift? Så kunne vi mødes hjemme med dig. Selvfølgelig. Hvor er du henne? Jeg er oppe ved jagtkontoret. Hvor er jagtkontoret, Anna? Det er helt oppe... det er helt oppe i toppen af... Vent lige lidt. Hold kæft, Anna. Jeg prøver at høre, hvad fanden han siger. Hvad siger du til? Det er oppe... Anna, hold din kæft nu! Oppe ved Paleto. Det er oppe ved Paleto. Paleto. Ja, jeg er på vej. Jeg er der om lidt. Det er jo den cool. Vi ses. Cool? Nej, jeg hedder Max. Det er cool! Jeg hedder Max. Ja, det er godt med dig, Max. Vi ses. Hej. Hvad er hende der skink, der hun laver dernede? Ja, hun er blevet angrebet med den her. Du kan ikke stå, mand. Og Nicole, hun skulle også sige noget til dig, Ted. Jeg blev nærmest inden, når du skulle selv passe over. Hvad mener du, mand? Det var funny, det er, mand. Nej, jeg var i meget god tid. Det er jo simpelthen løgn. Hvad er det? Tror du ikke, du skulle se at have en bøj? En hvad? Bøj. En bil. Bøj. En bil. Bøj. En bil. En bøj. En øl. En bøj. Ja, en bil. En bøj. Hvad er det, du siger? En bøj. Du er sådan, så du er en løb smøg. Når et bad. Ja. Når det kan du bare sagt. Det er jo fandme aldrig, hvordan det er. Du kan jo fortælle dig en ting, det er 2 ting, eller 3 ting, og en ting, og så er det. Du hører det af. Lad os gå derover og skyde lidt, så. Hva? Vi skal fandme holde vores sky. Kom! Jamen, hvor er min jagttegn? Jeg har lige været med en kvinde der. Jeg bestod lige med 10 uden 10. Ja, så skal du forbi en dommer. Jeg tager lige her på hospitalet her. Ja. Jeg har lige skudt 10 uden 10. Jeg er meget bedre til at skyde en dag. Hva? Hva? Du kan fandme holde fortælle dig en ting. Det er kun en ting. Hvad er nogen sky bag, jeg gør? Jeg har aldrig ramt på sin af. Skyder meget bedre end dig. Så piller du mig! Jeg piller lige, hvor jeg har lyst til. Hvad skal den finger der? Piller lige, hvor jeg vil. piller og fanden rolle dem op i dag, du. Nej, nej. Ja. Har du dårlig lunger, din store rør? Jeg kunne fanden have dig det, men du er en. Nej, nu kommer du her. Du er den. Hvad? Man skal jo skyde nu, tæt for helvede. What now? Hvad hel? Kommer du alene tilbage? Kjell? Hvad hed fanden rolle med, Kjell? Hvor du er alene tilbage? Her, Kjell, jeg svinder over Mel. Har du lige dræbt parkbetjenten? Nej, jeg har fandme aldrig kommet til at skyde stikken i stykker. Nå, han står lige der. Jamen, det er også mig, der er blind. Undskyld. Jamen, lad os tage afsted, Max. Nej, Møller. Nå, du må så være hans kone, Max. Det skal vi også lige om lidt. Af hvad? Jamen, nej, bare kom ind i bilen. Nå, ja. Hvad siger du, G? Måske. Jeg skal lige se, hvad tæt han er lavet af. Nå, hej Klæk. Hvor skal du hen? Jamen, jeg har egentlig min bil parkeret oppe i nærheden af Sandy, tror jeg. Oppe? Altså, nu er vi jo højst oppe på... Nej, nede i Sandy, det er... Nej, det er omkring et parkkontor. Har det været en stresset dag til? Jeg er ude at tage jagttegn. Ja, men så har du brug for noget at slappe af på. Jamen, lad os tage hjem og slappe af. Ja, prøv at kigge i handskerummet, så har du sådan en lille... Det er sådan en lille røgelsespind. Så kan du lige nyde den på vejen. Det er da det helt kraftige sager i det her. Hvad sker der? Mit syn bliver helt blævet. Hvad foregår der? Hvor er jeg henne? Hallo? Hvad sker der? Hvorfor er der en æbe med en økse? Man crasher der. Wait, what? Var det derfor, han røg ud også? Jeg har for i dag. Jeg skal lave noget aftensmad, og så skal jeg op og træne. Men så er der langt syg i morgen, for der skal jeg hverken træne. Nej, det skal jeg faktisk ikke. Jeg skal ud og have øl i morgen. Chat, jeg hopper for i dag.